En code of practice, den skal følges fast. Hvis du ikke fatter det, er du kun til last. Når du ud af skide skal, må du huske at vaske dine hænder, ellers så får bossen fnat. Du skal gå i bad og vaske mellem dine ben. Der kan være grimme ting, så fissen skal være fin. Har du store sår på røven, må du ikke komme ind. Man må blive hjemme og klø dig med en pind. Har du skæg i hovedet, skal du have et pind. Lige meget om du hedder Grete eller Finn. Man må ikke spise her, det er strengt forbudt. Hvis man ikke makker ret, er karrieren slut. Drikke må man heller ej, selvom man hedder Kaj. Hvis han er en lille sut, er det bare ud. Se den lille ryger der, nej hvor er han fin. Han må ikke ryge her, det lille fede svin. Hun har fået salmonella, bliv du bag din hæk. Ellers kan du smitte alle kunderne er væk. Hvis du smykker bager vel, skal du huske på, det er ikke tilladt her, undtagen på din tog. Og I må godt give på det kunstneriske og